Hej, så nu er jeg i Furesø. Det har været en lang, spændende dag, der startede med, at jeg stod op kl. 5 i morges. Det var godt nok hårdt. Skulle til Glostrup Station og dele æbler ud sammen med Christoffer Reinhardt. Men Christoffer havde ikke æbler med nok. Han havde kun et par 100 æbler med, så efter en halv time, så var det slut. Så nu har Christoffer lært flere æbler med. Derefter var jeg i Hillerød, hvor jeg stod sammen med Thomas Bang Christensen, der er borgmesterkandidat i Hillerød, og Jakob Axel Nielsen, vores konservative sundhedsminister, hvor vi talte om det nye hospital, nye Hillerød Hospital. Meget spændende. Lige hjem til computeren, og så videre igen til Furesø Kommune, hvor vi så på genoptræningsindsatsen i Furesø, og hvordan man sørger for at tage godt vare på patienter, der er blevet udskrevet fra hospitalet. Og igen sammen med Jakob Axel Nielsen. Og Susanne Mortensen, som står her, som er en rigtig god konservativ kvinde. Og jeg har et spørgsmål til dig, Susanne. Ja, du er spidskandidat her i Furesø. Hvem er borgmester efter den 17. Det er jeg, Benedikte. Og jeg går ud fra, at det er dig, der var nye regionsrådsformand. Så det synes jeg simpelthen bare, at vi skal lave en aftale om os to. Det er girl power. Det er girl power. Den tager vi den 17. og I stemmer bare på os. Yes. Hej.